Velkommen til The Dudes Army. For 2 uger siden der lavede vi et lille væddemål blandt os her, om hvor mange likes vi ville få om 2 uger kl. 12 i dag. Og vi har pt. 250. Møller han var den der gættede længst forbi, han gættede på 165. Derfor så har vi bundet ham fast til den her pæl her. Og nu skal han have kastet nogle æg på sig. Ja. Bonkers. Du fuck der. Fedt. Fuck. I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up till I go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. I know lucky about is sex and violence. Every baseline is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the... Og jeg er den utilfredse herre, der har fået æg. Og ja. Og tomat på det. I feel crazy, but I need